Superligaens første kamp spilles i Aarhus. Det er sådan et østjysk lokalopgør. Horsens kommer på besøg. Vi skal have et spilforslag på kampen, Jakob. Hvor skal vi starte henne? Horsens har jo ikke tabt de seneste fire besøg i Aarhus, så jeg tør ikke byde ind på et-tallet. Jeg nøjes med AGF over 1,5 mål. Horsens er et skrøbeligt ud defensiven i træningskampen. Jeg tør godt gå med AGF til gengæld her. Horsens rasler derud af i de her træningskampe. AGF synes jeg har handlet fint ind indtil videre, rent et-tallet. Så er han spillet på den første Superliga-kamp her i 17-18 sæsonen.